Noget andet er jo tillid, og det kan man jo på en måde først finde ud af, efter man har mødt hinanden, om du kan få tillid til at fortælle mig om noget af det, der er svært i dit liv. Men det er jo i hvert fald altid en mulighed, at man stopper samarbejdet, hvis man finder ud af, at det her det fungerer ikke. En anden måde, man kan bruge til at finde ud af at vælge, hvem man skal have, det kan jo være det der med specialer. Og jeg arbejder med misbrug, og jeg arbejder med pårørende til misbrug, og så arbejder jeg med børn og unge, som har forskellige problematikker i deres liv, og det kan jo være af meget forskellige karakterer. Og så arbejder jeg også med livskriser, altså det med, at der sker noget i ens liv, som vælter en, og som man har svært ved at få løst selv. En af de måder, som man kan sige også adskiller mig lidt, det er, at jeg arbejder eklektisk. Det vil sige, at jeg arbejder med mange forskellige metoder, og det gør jeg, fordi jeg er uddannet inden for forskellige terapeutiske retninger, som gør, at jeg kan indrette det efter, hvad der passer bedst til dig og den problematik, du står med. Jeg arbejder også altid ressourcefokuseret, altså på den måde, at vi ikke kun har øje på det, der ikke dur, men også på alt det, som faktisk er dine specielle ressourcer ved dig eller i dit liv. Jeg får tit at vide også, at jeg er meget praksisnær, og det tror jeg er, fordi at jeg faktisk har 26 års erfaring med at arbejde med mennesker i alle mulige aldre, med alle mulige forskellige problematikker. Så jeg er altid meget opmærksom på, at de ting, vi laver, ligesom også er noget, du kan tage med ud af det terapeutiske rum. At gå i terapi handler jo rigtig meget om at få mulighed for også at kigge ind af nogle vinduer, man ikke selv har kigget ind af, og ligesom få øje på, jamen, hvad er egentlig mit problem, og hvad er det for nogle copingstrategier, jeg bruger, og er de velegnet i mit nuværende liv, eller er det faktisk nogle gamle mønstre, jeg har taget med mig, som ikke dur længere. Måden du kommer i kontakt med mig på, det er ved, at du kan enten ringe til mig, eller du kan skrive mig en mail, eller du kan bruge den kontaktformular, som er her på siden. Og du er altid meget velkommen til at ringe til mig og lige få en kort snak om jeg tror, at de ting, du står i, kan være noget, vi sådan kan løse sammen. Ja, så jeg håber, vi ses. Hej!